Grundlæggende set vil mænd gerne gøre kvinder glade, men det er det de færreste kvinder, som har forstået det. Ranke læste op for sine notater og fortsatte. Når kvinder fortæller mænd, hvad de ønsker, så har mændene en chance for at opfylde kvindernes ønske. Det skurrede i mine ører. Jamen, det er ikke bare sådan en total udnyttelse af mænd, spurgte Ranka. Nej, for hvis det er rigtigt, at mænd dybest set bare gerne vil gøre deres kvinde glad, så er den nemmeste måde at gøre en mand glad på, at fortælle ham, hvad man gerne vil. Den tankegang var altså svær for mig at følge. Jeg lukkede øjnene og tænkte, okay, men er det nu også rigtigt? Altså, konklusionen er jo sådan set bare, at mænd bliver glade af at gøre kvinder glade, sagde Ranka. Hun så tænksom ud. Om det er rigtigt, ved jeg ikke, men det er da værd at undersøge. Tjeneren kom tilbage med min te og et glas. Bartenderen var ikke helt sikker på, hvad sødt og frisk betød, så han bad mig om at få lidt mere forklaring. Det er helt i orden, sagde Ranka. Hvor er det dejligt, at I bruger så meget energi på at give mig en god drink. Jeg går op og taler med ham. Ranka rejste sig og gik op i baren. Det, jeg godt kunne tænke mig, at du gjorde for mig, sagde jeg og kiggede lige op i hans brune øjne, mens jeg holdt fast i min nydelses tankeboble, er at skaffe mig noget koldt mælk til min te. Jeg skruede endnu mere op for indholdet i nydelses tankeboblen. Det ville gøre mig virkelig glad. Jeg sendte ham mit allermest forførende smil. Ja, det sørger jeg for, sagde tjeneren og så lidt forbavset ud. Og måske undrede han sig lidt over, at tanken om kold mælk i teen kunne afstedkomme så stor glæde hos mig. Jeg henter den nu. Mine øjne scannede lokalet, og jeg smilede til en smuk, lyshåret kvinde, som sad over for en mørkhåret mand i striktrøje. Kvinden havde tydeligvis gjort noget ud af sig selv. Hun var iført sort stramt siddende top og havde flotte røde negle. Hun smilede og lagde hovedet på skrå og lænede sig frem mod manden, som sad overfor hende. Hun rullede en tot hår rundt om pegefingeren og lod den anden hånds fingre køre op og ned langs vinglassets stilk. De er så meget på date, tænkte jeg, og fangede hendes blik. Jeg smilede til hende, og jeg forestillede mig, at hendes røde negle glide ned af striktrøjemandens ryg, altså uden striktrøjen. Og forestillede mig, hvordan han senere ville løfte hende op fra gulvet og påføre hende alt den nydelse, hun kunne drømme om. Go girl, teleporterede jeg til hende. Du er en fantastisk kvinde, og han er super heldig, at han er ude med dig. Jeg ved ikke, om hun opfangede min telepatiske besked, men hun smilede tilbage til mig, og så blev hun igen helt opslugt i sin striktrøjemand. Ved det andet bord sad fire unge fyre, og snakken flød mellem de tre af dem. Men den ene af dem, han så ud, som om han var sådan lidt udenfor. Måske kendte han dem ikke så godt, eller måske så var han ked af et eller andet. Jeg sendte ham et lille smil med munden og et stort smil med mine øjne. Han kiggede væk og pillede lidt ved sin krave på sin blåtandede skjorte. Nå, can't win them all, tænkte jeg. Men da han kiggede tilbage, trak han lidt i mundvigene, uden at det sådan kunne blive til et helt rigtigt smil. Ranka kom tilbage med en drink i hånden, og hun så meget veltilfreds ud. Jeg fik den præcis, som jeg ville have den, strålede hun, og vi fik os en fantastisk delerunde, altså mig og bartenderen, om forholdet imellem mænd og kvinder. Jeg spurgte ham, hvad han synes, der er allermest besværligt i forhold til kvinder. Åh, hvad sagde han? Spurgte jeg nysgerrigt. At vi kvinder tror, at mænd kan læse tanker, grinede hun. Han sagde, at det ville være så meget nemmere, hvis kvinder bare bad om det, de gerne vil have, i stedet for at forvente, at mænd skal kunne gætte sig til det. Måske er det der med mænd og kvinder i virkeligheden slet ikke så indviklet. Måske er der bare nogle ting, man skal vide, og så kører det. Jeg rejste mig for at gå på toilettet. På vej ned ad trappen så jeg mit eget spejlbillede på væggen. Først genkendte jeg slet ikke mig selv, men et split sekund senere kom jeg i tanke om, at jeg var iklædt noget helt andet tøj end sædvanligt, og at hende i spejlet faktisk var mig. Det virkede lidt uvirkeligt. Tænk, at tøj alligevel kan gøre så meget. På det sidste trin på trappen stod en fyr i kokkeuniform og snakkede med en tjener. De herrer, jeg glider lige imellem jeres brede skuldre.
sagde jeg og smilede til dem begge to. Jeg sendte dem alle de nydelsesfulde tanker, jeg kunne tænke, og mærkede deres øjne i ryggen, da jeg gik over gulvet ind på toilettet. Åh, tænkte jeg, da jeg satte mig ned på brættet. Det her er skægt og også lidt skræmmende. Da jeg kom ud og skulle op ad trappen, stod de der stadigvæk, og denne gang gjorde de automatisk plads. Flot skæg, sagde jeg til fyren i kokuniformen. Det klæder dig. Jeg fortsatte op ad trappen, uden at vente på, at han skulle svare. Vores brunhårede tjener kom med maden. Du har flotte hænder, sagde jeg. De ser stærke ud. Gud, ja, det har du da ret i, sagde Ranka. Vi kiggede på tjeneren. Han brød ud i et stort smil. Altså, man får sgu da helt vildt meget selvtillid af at komme herned til jer to. Ranka og jeg, vi smilede til hinanden. Hvis det her havde været en tegneserie, så havde der været sådan en fælles tankeboble, hvor der havde stået Mission Accomplished. Vi var på en mission, og den var startet rigtig godt. Jeg kunne næsten dufte honningen. Vi spiste i tavshed og koncentrerede os om at være honningkrukker med det enkle formål at sprede honningduft og honningsødme ud i lokalet. Det var som om Ranka og jeg sad og forstærkede hinandens energi, og jeg følte en fornemmelse brede sig i min krop, som bedst kan sammenlignes med at være vildt forelsket. Men jeg var jo ikke forelsket i nogen, eller måske var jeg i virkeligheden forelsket i alle. Det føltes sådan. Den brunhårede tjener kom ned for at tage vores tallerkener, da vi var færdige. Smagte det, spurgte han. Du må sige til køkkenet, at det var perfekt, og at deres mad har gjort to kvinder glade og mætte, sagde Ranka. Det skal jeg sige videre, sagde han og gik ud mod køkkenet. Jeg kiggede over på den lyshårede kvinde, hende med den stramme sorte bluse, og i det øjeblik lagde hun tilfældigvis hånden på striktrøjemandens arm. Honningen flød også derover. Over hos de fire fyre sad ham med den blåtærnede skjorte og skubbede maden lidt rundt på sin tallerken. Jeg forestillede mig en sky af nydelsesfuld kærlighed indhylde ham og opløse det, som gjorde, at han så så trist ud. Han drak sit vinglas, og da han lagde hovedet tilbage, mødtes vores øjne. Alting løser sig, tænkte jeg og smilede til ham. Pludselig stod ham i kokkeuniformen, altså ham med skægget ned fra trappen, henne ved bordet med to menukort under armen. Næh, goddag igen, sagde jeg. Ranka kiggede spørgende på mig. Jeg nåede ikke at sige noget, før kokkeuniformsmanden talte. Jeg vil gerne lave noget dessert til jer. Hvad kunne I damer tænke jer? Han rakte os hver et menukort med dessertkort og holdt mit blik så længe, at jeg måtte slå øjnene ned. Beaten in my own game. Jeg smilede for mig selv. Han skulle bare vide, at Ranka og jeg ikke var ude at hygge os i traditionel forstand, men at vi var kvinder på nydelsesekspedition. Jeg kiggede på dessertkortet. Alt så lækkert ud. Når det nu er dig, som skal lave det, smilede jeg og tænkte alle de nydelsesfulde tanker om hans skægstube beklædte kæbe, jeg kunne. Kan det så lade sig gøre at få en dessert-tallerken med lidt forskelligt? Selvfølgelig kan det. Han rettede sig op. Det er mig, der er køkkenchef, så det bestemmer jeg. Det lyder lovende, smilede jeg. Ranka nikkede sammenstemmende. Absolut. Jeg tager en crème brûlée. Køkkenchefen gik tilbage til sit køkken. Ranka tog min hånd. Hey, hvor kom det fra? Spurgte hun. Jamen, jeg mødte ham på trappen tidligere, og jeg sagde bare, at han havde et flot skæg. Altså, jeg kan jo godt lide det der skæg, halløj. Så du sagde bare højt, hvad du i forvejen tænkte? Ej, Lone, han bliver glad, og vi bliver glade. Det her er genialt. Jeg lænede mig tilbage i stolen. Det havde virket. Vi havde formået at sende så mange oprigtige, nydelsesfulde, kærlige honningkorke-vibrationer ud i lokalet og placeret noget direkte hos nogen, og resultaterne viste sig i kraft af en glad bartender, en opløftet tjener og en køkkenchef med ekstra selvtillid. Vi fortsætter i morgen.